fra kl. 6 om aftenen til 6 om morgenen. Det her kamera og kamera. Kavien, stay in the car. Tilbage i Florida bor der 900 familier på moteller omkring Disney Hotel og Nationale Klientel, som de ofte bliver beskyldt for at udnytte. Kun en enkelt vil tale foran kameraet. Den her dejlige is her med plastikrester i. Og for mig ligner det en tand. Det er hårdt at helvedes til. Og størstedelen af beboerne er det, man før krisen ville kalde for middelklassikere. Det er lige så hårdt du, som mine tænder, du. Det er en tand. I'm horrifying a car.